Hej allesammen, og velkommen tilbage til video på min kanal i dag, ja. I dag skal jeg nemlig åbne en julesok med slik ind i. Så det vil jeg åbne nu. Det er sådan her, slik i, jeg skal spise noget i dag. Så det er bare, så kan jeg åbne den, hvis jeg kan. Yes. Yes, lad os prøve den her første. Skal jeg suge den her? Så boom. Den her. Prøv lige at starte med. Så lad os begynde videoen. Så vi leger. Nu skal jeg slik. Okay, den er sur. Den skal jeg ikke have. Den skal jeg ikke have. Hvad er så med... Hvad er det? Skumfiduser. Det er... Åh, det er surt det der. Den var sur, den der surt. Lad os lægge det. Okay, skumfiduser, det burde være gode. Ellers skumfiduser. Sæt på. Ja. Det er okay. Skumfiduser. Det er okay, synes jeg. Tag en til. Og så er en klikkepind. Den, den tager jeg ikke med, den tager jeg med videoen, den tager jeg ikke med videoen. Så. Åh, det smager der, Sissel. Det smager der. Hvad er det andet, ellers? Det er sådan nogle vingummier, han har sagt. Det er også med. Det smager selv af vingummier. Ja. Jeg ønsker det faktisk, der var lige en teknisk fejl. Og det var fordi min pædagog kom ind. Min pædagog kom ind til mig og skulle ikke nogle ting. Så, men jeg håber, det er okay, at det lige sådan det, fik set det sådan noget af det. Så. Men det er jo noget til at slikke der, kan jeg huske. Så der er ikke så meget mere end den her tilbage. Det er sådan en frugtstang, tror jeg. Nej, det... Det er sådan den her frugtstang. Kan I se det? Ja, kan I se? Ja. Den tager vi så nu. Yes. Okay. Nej. Det gider jeg ikke med det. Det er okay. Det var lidt stressende, at man kom ind til. Så det tog cirka 5 minutter efter at lave det her klip der tilbage. Men det var lidt tændende, det skete. Men det kan jo ske for hver. For en hver som helst, når man laver video for eksempel. Så ja, det var det for den video, hvor jeg skulle smage noget slik. Juleslik. Så ønsker du tekniske fejl lige før, men det kan ske nogle gange, så jeg vil sige, at du ikke drikker med til den her video. Husk at smide et like, subscribe til mig, jeg vil blive glad. Så vi ses bare i næste video, og ja, peace out.